Der er utrolig meget hype omkring AI og så trading. Faktum er bare, at AI er ikke egnet til at foretage trading, men kan bruges til at understøtte, hvornår vi skal trade. Selve AI-teknologien er utrolig tung og processorkrævende. Og derfor gør det, at når du skal have en algoritme, som kan foretage trades forholdsvis hurtigt i finansmarkedet, så kan vi ikke understøtte os AI-teknologien, fordi den er simpelthen for langsom. Det vi bruger AI-teknologien til, det er at kigge tilbage i historikken, det man kalder backtesting. Det vil sige, at vi bruger AI til at kigge tilbage i x antal måneder for eksempel, og så kigge på de strategier, der er sammenholdt med historikken. Er det så et sted, hvor vi skal gå i en long position eller en short position, eller skal vi holde os ud af markedet? Det er her, vi bruger AI-teknologien. Alt andet er ikke realistisk, og AI er jo ikke en krystalkugle. Den er heller ikke i stand til at kigge ind i fremtiden, og det er vi som sådan heller ikke. Men vi kan kigge ind i fortiden og blive klogere af den, og så derved prøve at minimere det, vi kalder fejltradings. Så det er det, vi bruger AI-teknologien til. Det er ikke et vidunder, men bare et redskab, vi bruger til at understøtte vores måde at trade på.